vælges ikke bare med Cola Light, som i det her tilfælde så er Pepsi Max, men altså whatever. Og vi, ligesom før, så har vi en lille mikrosmule med. Og så rører vi lige lidt rundt. Så rører vi lige lidt rundt. Okay, hvor mange milliliter er det her til? Lidt over 100. Så er det første eksperiment. Det her, det er med Cola Light. Så det man skal gøre er, at man skal absolut voldtage det her, så der ikke er noget brug til, som er bare sådan. Nej, ikke lige hurtigt på det. Læg den lige hen, Cornelius. Pres. Nej, mor. Nej, mor. Kan du spille? Nej, mor. Nej, mor. Nej, mor. Det var der, hun stod den der brud, der hun skulle gå i split. Nej, mor. Det var ikke så sød, det hun sagde. Det var fordi, at den der reklame, vi lavede, der var hun. Der skulle hun være ung mor. Jeg tror, det er klar nu. Men jeg kan huske, at hun nævnte bare sådan flere gange. Du skal ikke spise det her til drengene. Det nævnte hun sådan 3 gange helt vildt. Nå, lad os lige se. Okay, hvad gør du så? Præcis 100 ml, ikke? Fuldstændig det samme fremgangsmåde. Ja. Så vi første forsøg. Så hælder du præcis 100 ml. Vægt. Og du vejer den, for at se, om du vejer det samme. Er der nogen, der sætter mest på almindelig cola, så rækker lige hånden op. Hvem vil helst have light? Jeg er lige bedre tilbage. Det vil du ikke. 140. Jeg kan Så vejer den. Og det er faktisk noget helt andet. Det er faktisk ikke noget. Så nu gør vi regnstykket, som hedder... Siger vi, var det ikke 100? Nej, bare kig herovre. Målegassen er limet. Det var 43,8, ikke? Og den gider ikke være tydeligt. Peter, kom med glasset. Okay, tusind. Så kom med glassen her. Det var dog Og det her, det var også et gram. eller for mange af dem. Densiteten er derfor. Det vi gør, det er, at vi siger... Ej, tak! Kom herhen med jeres Okay, det vi gør, det er, at vi siger... 140 minus 43,8, det er... Vi er cola-piger. Vi kan til at sige plus før. Vi er cola. Okay, så stiller Ja, vi normalt cola, jeg Jeg lavede det første eksperiment forkert. Eller har vi? Jeg har vi. Hvad hedder det? Bosa? 0,962. Det er fint nok. Og nu drikker vi cola. Ja, det var sådan. Kom nu de sidste med jeres glas. Ja, det gør du. Lige starte med glas, hvis I kan. Nu starter vi på en ende af hernede. Sarah, det sidste stund. Kan du se den her?
Du sagde, det var Krone. Nej, den er gammel, den her. Motherfucker. Motherfucker bitch. Hashtag motherfucker bitch. Kan du bare vente? Vent. Vi skal lige have, fordi det kan jo være, at jeg kan få mere. Er der lige lidt til? Og I har pakket sammen til stol over. Tak for i dag. Tak for dig. Tak for dig. Har du ringet? Men vi bliver sgu ikke færdige med eksperimentet. Nej, I skal lige have vist resultatet til mig, ikke? Ja. Sara. Så kom. Jeg tror ikke noget, hvad det var, vi skrev forkert. Jeg ved ikke, hvor vi er. Kan vi ikke lige have mig gå op i færdig? Er du det, jeg har set dem? Tess eller Sara. Jeg er ikke færdig. Er der ikke en, der kan komme hjem til weekenden, og så kan vi kigge på kostymer? Ja. Nej, Morten, det var min. Nej, hvor er det straks. Morten, spørg selv.